Bioteknologi er en vigtig del af Danmarks life science-sektor. En sektor, der beskæftiger mere end 50.000 mennesker, og eksporten er i kraftig vækst. I denne video ser vi nærmere på et af de centrale værktøjer i moderne bioteknologi, som kan være med til at revolutionere medicinalindustrien og sundhedssektoren, nemlig CRISPR-teknologien. Jeg hedder Morten Sommer, og jeg arbejder med at bruge bioteknologi til at forbedre humant og planetært helbred. Vi bruger blandt andet CRISPR-teknologi som en ny måde at dræbe bakterier på. Traditionelt set, når man har dræbt bakterier, har man brugt antibiotika, som rammer meget bredt og dræber mange forskellige bakterier. Men det kan være et problem, fordi der udvikles antibiotikaresistens, og det kan også være et problem, fordi det ødelægger den bakterieflora, der lever i tarmene, som er vigtig for vores helbred og sundhed. CRISPR er et sæt enzymer, som kan gå ind i en celle og klippe DNA over på nogle på forhånd programmerede steder. Så den måde, vi bruger CRISPR på som et antibiotikum, det er ved at programmere de her enzymer til at målrettet dræbe bakterier, der har en bestemt DNA-sekvens. Og det gør, at vi kan dræbe lige præcis de bakterier, som er farlige for patienter, men undlade at dræbe de bakterier, der ellers er gavnlige for patienternes helbred. Den helt store fordel ved CRISPR i forhold til tidligere genmodificeringsmetoder, det er, at CRISPR kan programmeres. Man kan frit bestemme, hvor man guider sit CRISPR-molekyl hen, og det giver en stor fleksibilitet og en høj effektivitet i vores evne til at genmodificere organismer. CRISPR har en stor betydning for medicinalindustrien og for lægevidenskaben, fordi det muliggør nye typer medicin, som vi ikke har set tidligere. CRISPR-teknologien og den måde, den bliver anvendt på, er et nyt tankesæt, hvor man skræddersyr behandlingerne til den enkelte patient. Inden for cancer er der rigtig mange behandlinger, som er baseret på CRISPR-teknologi. Og et andet område, hvor CRISPR-teknologi kommer til at spille en stor rolle, det er i de mere sjældne genetiske sygdomme. Det kunne fx være en sygdom som cystisk fibrose, hvor man ved, at mutationer i et enkelt gen fører til cystisk fibrose. Og der er det meget tænkeligt, at man kunne bruge CRISPR-teknologien til at totalt helbrede den form for sygdomme. DTU's omfattende forskning i bioteknologi placerer universitetet på en global tredjeplads inden for forskningsområdet. Med CRISPR bliver det tydeligt, hvor stort et potentiale bioteknologi indeholder, når det handler om forbedring af vores generelle sundhed.